Det bliver ikke meget bedre, vel? Kom og se. Stemmer på glas at starte på? Ja. Et køleglas champagne i varmen. Det ville være dejligt. Ja, det kunne vi godt lide. Nu er den også over 12. Og det er fredag. og det er fredag, så det må vi godt. Ja. Nå, ja, vi skal i gang. Ja. Jamen, jeg startede jo helt tilbage. Nu går vi virkelig langt tilbage. Nej, jeg startede i mailerbranchen, ja, som trainee i 95. Så allerede et år efter, der etablerede jeg et ejendomsmæglerfirma med en kollega. Det er 24 år, jeg var i gang, ikke? Men for i 2010, der ville jeg godt, der var jeg kædemaler og havde nogle forretninger og sådan noget, men der ville jeg godt vende hele blikket på det her og pakketere og ramme kunderne i de områder, de var. Koncepterne, kædekoncepterne, de gør det samme i hele landet. Mm. Jeg ville godt gøre det der, hvor jeg var. Mm. Og så stiftede jeg ejendomsmæglerfirma Jesper Nielsen. Ej, var I gode. Hvis nu du skulle beskrive en arbejdsdag, en helt almindelig, hvordan er din typiske arbejdsdag, hvor du står op? Jamen, jeg står op om morgenen, og så har jeg jo typisk orkestreret møder hele dagen. Det handler meget om branding, det handler om markedsføring. Det kan også være nogle vurderinger. Jeg tager også ud og vurderer lidt en gang imellem på de lidt større ejendomme. Jeg har nogle fremvisninger og sådan noget. Ja, tak. Tak for det. Du har valgt Søllerød Kro, selvfølgelig, fordi du kommer her. Hvor mange gange er du her? Par gange om året. Så, hvad er det, du elsker ved det her sted? Det handler jo meget om relationer. Ja, det er igen historien. Måske. Det er historien, det er det der med, at man kender folk, man føler sig tryg, man ved, man kan forvente. Altså, vi alle sammen er jo lidt tryghedsnarkomaner. Jeg kan også godt lide noget nyt. Men man kommer op til de samme. Jeg har været her, siden jeg blev gift for 17 år siden. Jan har været her. Vi får altid en god lang sludder, du ved. Og jeg kender mange af tjenerne, der er her. Det er nogen nede fra min skole. En er nede fra den skole, jeg gik på, og han har løbet rundt med min bror. Det er sådan noget historie, kan jeg godt lide. Det der, du får mange forskellige retter, små, de er meget smagfyldte. Det vil sige, du får en madoplevelse. Du sidder ikke og spiser en stor portion mad, du får nogle små ting. Du får noget diversitet, nogle forskellighed i det. Men, og du kan få en 8-9-10 retter i løbet af en aften, og så får du noget sublim vin. Så det er bare 10 på alle parametre, vil jeg sige. Jamen, den ligger jo ligger til kirken. Jeg synes også, der er noget historie i ejendommen her. Gammel gadekær, ja. Jamen, det var meget hyggeligt. Jamen, det er meget hyggeligt, og det der med, det er et stråtæk, og jeg har noget alder. Det er ikke sådan, også hvis du går indenfor, så er det sådan lidt old school. Mm. Og det fortæller jo også noget om stedet. Det har ligget her mange år og sådan nogle ting. Og så er det bare et af de klassiske steder, der har en historie. Der er rigtig meget storytelling. Ja, det. Og vi ved jo godt, hvad oplevelser kan gøre ved en, når der er noget historie med. Der er en anden ro, der er en anden respekt. Man bliver jo lige pludselig selv helt ordentligt, når man sidder. Man kunne godt lave mixet og have en gammel ejendom med historie, og så gøre den helt stram indvendig. Ja. Men jeg synes egentlig, det er hyggeligt. Altså, det er sådan, jamen, det trækker igen også tilbage til vores morfar og mormor. Ja. Altså, det, og noget, man kender. Noget, man kender, og noget, du føler dig tryg i. Jamen, det, du hygger dig. Hygger. Ja. Det er jo det, det kan. Nå. Nu bliver jeg altså nødt til at drible. Jeg skal være der om 10 minutter. Det var hyggeligt. Vi ses.